En anden smart ting, jeg lige vil vise, det er, at når det er, vi lytter på den her fil, Jeg kom ned fra Berkeley og så kan det jo godt være, at det ikke kun er i starten og i slutningen, at der er nogle ting, vi ønsker at fjerne. Det kan også være, at for eksempel det er midt på. isoleret og som en outsider. Der kan være så utrolig mange mennesker omkring en, og alligevel kan man godt føle sig temmelig alene. Så der er en meget nem metode, det er simpelthen, at I går ind med musen og markerer det, vi gerne vil have væk, og trykker på X. Sådan, så er det fjernet. Så det er også en meget simpel måde at fjerne noget, hvis det er, at det ikke lige ligger i starten eller slutningen. Altså, prøv igen at vise det. Gå ind, kan man sige, og markere. Træk musen hen over det, og tryk på X. Og igen, marker, eksporter markering, og så kan I kalde den XX færdig. Tak fordi I kiggede med.